Jeg er nysgerrig. Hvor er I? Nej, du skal nære. Jeg har sgu en kazoo. Hvordan offrer jeg den fucking diamantblok? Du skal, altså det er fordi, du skal tage 9 diamantblok og lægge i den der ovn, der ligger nede foran tårnet. Så får man en hel diamantblok ud af det. God fucking dammit, mand! Man skal sammen. Det tager jo lang tid, Onkel Joachim! Nej. Det gider jeg ikke vente på, Onkel Joachim! Jeg finder mig ikke i det, Onkel Joachim! TF2 shotgun! Med realistiske lydeffekter. Triple the excitement. Call of Duty Modern Warfare 5. Call of Duty Modern Warfare 5 DLC Snoop Dogg 360 No Scope. 420 playset. Edition. Lasse her og så Mikael. Og en venstre, der er nogen, der kan mit navn. Vent, det der diamanter. Find diamanter. Ja, yeah, diamantblokken. Ham i fyrtårnet, ham i fyrtårnet. What? Er der en, der går med den der gun der? Eller hende. Jeg kan bare høre det der. Den lyd. Det er... That sound, dog! Hvad tager man... du? Lige i hovedet! Ja, rigt! Hvem var det? Nej! Oh, nej! Det der var så godt planlagt. Velkommen til det danske YouTube community. Ej, Joachim! Okay, Joachim! Men hvorfor døde du? Det må jeg ikke svare på. Jeg vil gerne, men jeg må ikke. Jeg skød ikke en eneste gang, din retard. Der er ingen, der prøver at skade mig, Niels. Det kunne jeg ikke lige så godt lide. What? What happened? Han hoppede ned. Nåååå, det var pirat. Han hoppede ned og dræbte sig selv. Så det værd med at skyde mig. Hvorfor skal du mig hjælpe? Robin! Han lavede respekt for de døde. Okay, Robin, du ved det tydeligvis ikke, så lad mig nu lige fortælle dig det. Døde mennesker er ikke julepynt. Okay? Skam dig, Robin. Skam dig, Robin. Hej, Bud. Hvorfor kan jeg ikke se, hvad? GG, fuck Robin. Okay, det der, det er flabet. Synes, det der, det er bare flabet. Og den der snor, den hang på min ryg. Sami mangler altså et hoved. Sami er en pinata. Kan du ikke slå hende med den der pind der? Det ved jeg ikke. Hvor har den sidste fag hen? Oppe ved 500. Sammen, jeg kan godt. Gider I vente, skal du holde det PG-13, når jeg sidder op der? Sådan der, gedrik! Jeg er innocent. Hvad med andre? Ja. Det der grønne innocent. Det er sjovt, hvor mange mennesker der er, der ender sådan i den her runde her, hva'? I er de bedste, os kan ingen. Hvor skal I med dig, mand? Nå. Han skulle lige... Skud ham! Ja, headshot, sådan der. Get on, bitch. Ja, headshot! Ender spændingen. Hvordan gør man det? Jamen, en eller anden skal hive i håndtaget herude også. Hvordan gør man det? Okay, jeg lukker døren, og så trykker du på det. Hvem er det egentlig? Hvem er det, der hopper i vinduet? Klik på håndtaget. Det er håndtaget. Træk i håndtaget, klonk! Klonk. Det er håndtaget, som ikke er knappen. Derovre, der hvor det er, du står... Ja, det, jeg kan selvfølgelig ikke kigge på dig. Grøn. Grøn. Tak, I kan stole på mig. Chikachi. Gå ind nu. Ja. Ah, fuck! Okay, Chikachi, han er også safe. Fuck my life. Jeg kom til at hoppe ned i lavaen. Hvad med wrecking ballet? Hey, Mikael, kan du ikke også lige komme ind i testeren? Det kan jeg da godt være. Gå ind i testeren. Mikael er den! Ja, du var terrorist, okay. Jeg vil lige have den der med. Kan du ikke lige gå ind i testeren? Jo, det kan jeg godt. BAM! Jeg er bange for, at lige pludselig, der dukker han bare op og sådan. Okay, nu er han der. That went fast. Nej! Du vil så sige, at du har brug for hjælp i stedet for! Og ikke bare skrige! Jeg har kun ét liv lige nu. Undskyld mig, men jeg sagde... Jamen, du sagde mere... Tydeligt.